De er begge to dårlige taber. Man har det sjovt. Det er bare ikke sjovt, når man taber. Jeg står helt af det, Nej, det var 2 point. Der var det point. De siger sgu da begge 2 point. Ja. Og så siger han modstand. Jeg skal have blive ved med at sige... Ja. Det forstår jeg ikke. Jeg forstår ikke, det må dømme på sig. Det er sådan, at det er fordi, at give mig 2 point, og han får ingenting. Så kan det godt se anderledes ud. Nå ja, men han skal da lytte til de der hjælpere derude. Skal han ikke? Det skal være minimum 2 derinde. Ja, det er 2 mod 1. Og hvis en så har viser 2, og en viser 1, og en viser ingenting, så Så er der bare ingenting. er der ingenting. Så skal være minimum 2 der er helt inde. Kom nu, Louis. 2 point. Fik han sgu 2. Kom nu, videre. Der går nok point. Der stod han lige i vinkel, så de 2 andre dommer ikke kunne se. Og så vandt over sådan en 1 point. Det er lidt synd, fordi han Ja, så Louis, sådan der. Sådan. Godt, Louis.